Så er det tid til hold.dk. Det er sin video, men bedre sent end aldrig. Og vi starter Superligaen, hvor at Viborg spiller 0-0. Spiller svære 0-0 Viborg med Viborg. Viborg, det er svært at sige. 0-0, så det var skidt. De får det clean sheet, gutterne hernede, men men clean sheet, når man ikke vinder, det er sådan lidt fæsen, der ved, ikke? Det er sådan lidt... Du siger, så giver den heller ikke så meget, når man ikke vinder, så giver den kun 2-2, og Imenta fik ikke score. Så ja, en ærgerlig runde for mig, fordi at Nordsjælland vinder 5-0, det er store sager. Ikke, han brænder straffe her, og så videre, så videre, så vi håber på næste runde, det bliver bedre, selvfølgelig ingen var som skader, det er jo helt til rent, ikke? Det skal vi kigge på i morgen, det skal vi. Og hvordan ser næste runde ud? Nordsjælland, de fortsætter vel bare stigen. Og så har vi Midtjylland, Brøndby, og så Viborg, Vejle. Så vi fortsætter nok med Viborg gutterne der. Det gør vi nok. Vi skifter nok en varens ud, hvis han er skadet. Det kigger vi på i morgen. Det kan vi kigge på i morgen eller i løbet af et par dage. Ikke? Og så er Premier League slut. United vandt 1-0 over Wolverhampton. Gik ufortjent. Det har vi lavet en video med over på fodboldkanalen. Det kan man jo se, hvis man har lyst til det. Ikke? Prøv at se, vi er 1000 med præcis nu her. 1000 med, det er ikke dårligt. Sidste år der var vi, 2000 et eller andet med. Men det var også, der solgte jeg også ud på TikTok og så videre. Men 1000 med, det er jo ikke dårligt. Det er jo fint jo. Det er jo fint, ikke? Og jeg ligger 84, så det er varmt. Okay, lad os se hans hold her. Han har varen. Okay. Han har varen her. Ham her misten, ham der ligger i der. Okay, lad os lige se hans hold. Ham der ligger i der her. Han er lige kommet op, og han støder. Han har varen, det er selvfølgelig monsterne, de varen scorer, ikke, det er selvfølgelig sindssygt. Han har Onana også, som laver mange redninger, ikke, mange redninger, for 5.000 på redning her. Så det er selvfølgelig stort, ikke, så er det selvfølgelig ærgerligt for ham, at han har Martinez, som får gult, og så ryger ud, så det kunne have været, hvis Martinez bare ikke har fået gult, ikke, og ikke han var blevet skadet eller andet, så kunne det være vildt. Så jeg er clean sheet her, stort, og ja, Varane selvfølgelig, og ikke, han scorer også, scoring til sejr også, det er selvfølgelig kæmpe stort at have Varane der, det er voldsomt, ikke, det er sygt. Trahan Tonali her, ja tak, og så har han selvfølgelig Isak, som jeg også har, så har han så også Diaby, som får scoret, og ja, Garnaccio, han var ikke god, men ja, sygt nok holdt det der, sygt nok, det er sgu åbenbart det bedste, i runden, det må vi erkende, de slår Haalanden, og de slår det her Newcastle hedder, Brighton hedder, det slår sgu det hele det hold her, det virker lidt mærkeligt, når man kigger på det, at det slår det, men det er den her Varane her, der er syg, den er syg, ikke, og ja, så har han clean sheet her på fire gutter her, ikke, og Tonali med kassen og Isak og, ja, fornuftighed, jeg siger nok, at det er det bedste hold her, når jeg kigger på det, så ser det ikke så godt ud, men ja, udmærket. Erik Schott, han ligger jo med Haaland her. Ja. Den er lidt bedre, den her, han havde her. Den er bedre, men den der Varane er jo også, den er også syg, jo. Den giver så meget, ikke? Så det er vildt. Så ja, jeg er tilfreds, selvfølgelig. Jeg er tilfreds, jeg ligger hernede, Beppe. Jeg må være tilfreds. Det er jeg, selvfølgelig. Vi skal lige kigge på i morgen, om vi måske skal rykke lidt rundt. Timber er vist skadet i noget tid her, så det er selvfølgelig ubehageligt, Timber, det er klart. Så det skal vi lige kigge på, rigtig ærgerligt, hvis Everton de holder clean sheet, så støder vi. Mykolenko kom ikke på banen, nej, det gjorde han ikke. Så det skal vi lige rykke lidt på, måske skal vi skal lige finjustere et eller andet her, og så skal Harvard selvfølgelig i gang. Ikke? Men det er klart, at jeg rammer selvfølgelig rigtig godt med mine Newcastle-gutter her, men... ja, vi skal lige have kigget på det. Det bliver vi lige nødt til at kigge på. Men jeg er tilfreds. Jeg er ikke langt fra toppen her. Det er jeg ikke. Så jeg er meget tilfreds med runde på næsten 1,5. Det er glimrende for mig. Det er det. Jeg skulle have haft Isak som kaptajn. Men ja, det kan man altid. Ikke? Jeg er tilfreds. Hvis Sheffield United havde holdt clean sheet, og Everton havde clean sheet, så havde jeg næsten ligget toppen. Så havde jeg måske ligget der. Altså, det er tæt på. Så fint. Fint der, Beppe. Fint der. Og så La Liga rammer jeg bunden. Der skal vi også justere noget i morgen. Altså, vi laver en video i morgen tidligt, hvor vi går ind og ændrer lidt på holdet med det samme. Det må vi gøre i morgen. Lad os lige finde La Ligaen, hvor den henne. Er jeg pind eller hvad? Der. Ja, der rammer jeg bunden. De vinder 3-1 af det kommandrede over Granada. Så det er ærgerligt. Og jeg har selvfølgelig Granada. Gutterne inde her. Ikke?
Ja, to af dem kommer ikke på banen, det er skidt, og så taber de lidt her. Det er jo ikke så dårligt igen. Men det er, hvor, at, det er, hvor slutten bliver tabt i den her runde, hvor at alt går ned ad bakke, det er jo, at, at Barca, de spiller 0-0 mod Getafe, og der skal de jo vinde. Ja, der skal de jo vinde. Altså, der skal de jo vinde. Der er været. Altså, bare 1-0. Bare 1-0 af Lewandowski scorer, der er været. Så ser det helt anderledes ud. Det gør det. Så en dårlig runde for mig. Det var patetisk. Real Madrid var nogenlunde med Carvajal og så videre der. Så det var skidt. Lad os se, hvordan det går i andre. Vi er 400 med. Ham, der ligger 1. Lad os se ham. Hvad er det for hold her? Sygt nok. Kuenka, der scorer hernede. Er det forspiller, der scorer? Holy shit, der scorer. Og de taber på Villarreal. Sygt nok, hvor han billig ham der. Det er faktisk sygt. Ikke? Den store viden der. Lorente. Her med kassen. Det pege bliver skiftet ind og score. Og så er jeg scorer med José åbenbart også. Tak for det. Bellingham scorer. Ja. Så der, ja, der sker noget. Han rammer den. Varme tider. Hvad har vi ellers? Okay, GTF. Lad os lige se GTF her. Hvad har GTF? Cuenca der. Ja. Depay igen. Hvad sker der for det der Depay der? Slasket nok. Det er slasket faktisk. Det er det faktisk. Lad os se her med Westbro. Det er det samme, det der Cuenca der. Altså, Barca skal tage sig sammen. Det skal de fandme. Det er jo for psykotisk. Jeg går fuldstændig amok. Det gør jeg. Så dårlig runde, men vi kommer tilbage i næste runde. Og fucking støder Lewandowski direkte ind i lækkerheden. Det gør vi selvfølgelig, ikke? Det gør vi selvfølgelig. Det er jo klart. Det kan jeg ikke have siddende på mig, jo. Og svineri, jo. Så titlen er stor i La Liga, men vi går ikke ned med flaget, for vi ved at vi skal lige kigge på det der Granada der. Det kan så være, at vi tager nogle af det der. Vi lige bliver lidt inspireret i det her derinde, ikke? Men ja, vi skal bare have Barca i gang. Det skal vi da se næste runde. Der er det Barca på hjemmebane mod Cardis, og der skal de flække den. Der skal de flække den på fuld klinge. Og så... Hvis jeg fortsætter med Granada, så skal jeg lige have nogle andre gutter ind, for der er to af dem, der ikke starter inden. Det er selvfølgelig en jernbønne. Det var ikke noget, jeg havde tjekket. Jeg trykker bare på knappen, ikke? Så ja, udmærket, Babbe. Vi skal rykke lidt rundt, og så skal vi også snart til at træffe den endelige beslutning i Bundesmanageren. Er det sådan her, holdet ser ud? Eller tager vi sulten, og så rammer vi noget Leipzig-storhed? Rømme skruer 3 kasser, ikke? Rammer vi Leipzig? Gør vi det? Gør vi det spændende at få en Olmo og Xavi Simons ind? Det kunne godt være spændende, jo. Ja, det kunne man jo godt, jo. Man kan faktisk godt dømme. Ja, hvis man fjerner Bayern midtbanen her, så kan man altså godt faktisk få Xavi Simons og Olmo ind. Det kan faktisk godt prøve at se her. Ja, det er nok lidt farligere end Kimmich, så har vi kun én Bayern, faktisk. Det er jo ikke... Ikke så godt, ja. Så er vi jo faktisk kun én Bayern. Ja. Skal man så satse hele butikken? Satser man så hele butikken, for eksempel på... Satser man så hele butikken, bare siger Kane, så har man bare kun Kane, og så kører vi den mange. Ej, det må vi lige se. Jeg har faktisk kun tre Bayern lige nu her, fordi vi er nødt til at få Kane ind. Så det må vi lige se. Jeg er egentlig nogenlunde tilfreds med det her hold her. Jeg har ikke lige tjekket, du ved, hvem der er det mest farlige for mig, så det har jeg ikke lige tjekket. Men ja, jeg har 3 Bayern endnu, fordi de er så dyre, dem her. Jeg kan ikke få flere Bayern gitter ind, det kan jeg ikke. Med mindre at du får Bayerns målmand ind, Svend Ulrik her, når jeg er også skadet, så hvis det er ham, der står, så kan det faktisk godt være, give mening at få ind der. Der er ikke nogen Bayern-forsvar. Jeg havde en variation her, hvor jeg havde, Kim Min-jae ind. Ellers så kan du ikke få nogen af dem ind, med mindre at Stanisic han spiller. Det ved jeg ikke, om han gør. Så det må vi lige se på. Og så skal vi også have endelig beslutning i, hvad hedder det, CA. Der har jo ikke nogen Napoli-spiller inde. Så ja, det må vi se, om... det er smart ikke at have Napoli-spiller inden. Det må vi se, Babbe.
Men ellers så er jeg nogenlunde tilfreds med det, jeg holder også. Det er jeg. Så fair nok. Beppe, vi ses på grinden. Der skal ændres nogle ting i morgen. Vi må kigge på Ingvardsen. Jeg ved ikke, hvad det er for noget svineri. Han er skadet. Det pisser mig af. Men mest af alt Premier League. Godkendt første runde. De gik lige op mod Haaland-gutterne. Og så skal jeg lige have justeret her lidt til næste runde. Skal vi lige se, hvad har vi. Hvad møder Everton? Aston Villa ude, så det kan godt være, at vi ikke skal have West. Måske skal have noget andet ind i stedet for. Det ved jeg ikke. Måske kan vi få noget Nottingham Forest ind, faktisk. De er billige, så det kan godt være, at vi kører Nottingham Forest der i stedet for. Så dårligt var de heller ikke mod Arsenal. Så møder de så United runden efter. Det er så ikke så godt. Men det finder vi lige ud af. Ikke? Det gør vi lige. Holland Guden her. Ja, tak. Holland Guden, og så Brighton storhed selvfølgelig. Det er jo... Ja, det er stort. Og Wissa scorer selvfølgelig også. Det er varmt. Henry med assisten også. Så ja. Beppe, vi snakkes ved i morgen. Min navn er Drake Nissen. HoldDK fortsætter. Og jeg går meget op i det. Jeg sidder altid og følger med. Altså hver gang, hvis jeg følger med i dag, da Viborg spiller, så jeg sidder altid og følger med. Håber, at mine gode klarer det godt, du ved. Det gør jeg. Så ja. Dårlig runde i Superligaen her. Vi ligger også dårligt. 2-0 eller andet. Vi ligger langt fra toppen. Det gør vi. Ja, vi ligger langt fra toppen. Jeg magter næsten ikke at kigge på det. Vel, muffekatten. Det er godt. Muffekat. Det er en af mine ord. Muffekat, baby. Goddags. Vi snakker ved i morgen. Hold det kort fortsætter. Nu har vi ikke mere energi i dag. Ses i morgen, goddags.